Hej Taastrup. Jeg hedder Uffe Andersen, og jeg startede hernede i februar måned med at flytte mit køkken og min catering hernede, og jeg begyndte at lave selskaber, og jeg begyndte at lave selskaber ud af huset, og jeg kørte min frokostordning. Og Søren Let, vores nye centerchef, og jeg havde en stor vision om at prøve på at få stopuret, vores gamle cafeteria, til at fungere igen. Og det begynder vi på på tirsdag. Vi kommer til at have åben tirsdag, onsdag, torsdag til at starte med, og hvor vi vil køre en dagens ret til 95 kroner, som kunne være frikadeller, stuet spidskål, små kartofler, persille, lidt smør og havsalt. Eller vi sætter vores kæmpe store gamle kyllingerødtisseri i gang og begynder at grille kyllinger og til at lave lidt tapas. Og der kommer til at være nogle gode vine, og jeg glæder mig virkelig meget til at sælge.